Hvad så sammen til havnen her i dag, så skal vi tage ned til Universitarium, som ligger nede oppe i Aalborg Havn. Om det er en arrangement, som var hele august måned, hvor at man kan lære forskellige ting omkring de ting, man ikke kan se med det blotte øje, for eksempel bakterier eller noget ud i universet og sådan noget der. Så ja, lad os bare tage derned. Og så er vi ved Utsendcenteret. Det ligger nede ved havnen der omkring, og som man kan se, så er vi ved Universitariumet. Så kan I se her, hvad det hele handler om. Så ja, lad os tjekke vindsimulatoren ud. Anbefales, at man ikke går derind, ellers ender det bare, at ens ting forsvinder derinde. Det der skete i går, det er desværre, at mine briller gik i stykker nu, grund af, at jeg gik derind. Så udstanger bliver lade være med at gå derind med nogle ting, som kan falde af, f.eks. med halssmykker eller sådan noget der. Ellers ender det bare med, at det falder af, og så, ja, så går det i stykker. Og sådan ser det svært med briller ud lige nu. Nu ved jeg godt sikkert, at min mor hun ser det her, men bare rolig. Jeg skal nok lave det. Ligesom rigtig ingeniør. Lad os se, om jeg kan få en rigtig angle på den her. Det kan vi lige prøve at se, om jeg kan. Okay. Yes. Lad os se, om jeg kan komme i gang med den. Først, jeg skal godt lige at sætte de her på den rette plads. Og det ser vist ud til, at den gør. Så kan vi lige sætte den her i. Sådan der. Så prøver vi at se. Jeg ved hvad. Jeg har faktisk lige prøvet at slukke den, og så gør jeg det lidt senere. Og således, mine venner, så reparerer man den i en brille, som er gået i stykker. Og som man kan se, så ligger den fint nok. Jeg skal måske lige have rettet den til med hensyn til hvad det hedder, med hensyn til højden eller sådan noget. Eller tror jeg faktisk ikke, man behøver. Må lige se, om man kan tage den på. Jeg skal måske lige, det kan godt være, den skal lige rettes til. Men, det er blevet repareret. Så sådan gør en ingeniør. Så, vi ses. Peace!